To forskergrupper på Aarhus Universitet er gået sammen. De vil vide, hvorfor nogle mennesker har større risiko for at blive afhængige af f.eks. alkohol end andre. Nye forsøg på mus viser, at hukommelse kan have betydning for graden af afhængighed. Det at teste for hukommelse og hvor god man er til at indlære en ting og huske den, det kunne måske være et mål for, hvor nemt man har det, eller hvor tilbøjelig man er til at blive afhængig af noget. Og hvordan gør man så det? Det er det, musen her på bordet skal gøre forskerne klogere på. Det handler kort sagt om pH-værdien i hjernen og et såkaldt transportgen. Christian Aalkær har i de sidste 15 år forsket i dette gen, der ser ud til at påvirke både hukommelse og afhængighed. Har man ikke dette gen, kan hjernen ikke regulere surhedsgraden i det område, hvor blandt andet hukommelsen sidder. Ikke alle har genet. Og hvis man nu forestiller sig, at der er to varianter her, så den ene variant er hos 30% af os, og den anden variant er så hos 70% af os, så viser det sig, at hvis man tager en gruppe patienter eller en gruppe folk, som er afhængige af for eksempel alkohol eller stoffer, så har de meget mere af den ene variant af det gen, end den anden variant af det gen. Og det betyder igen, at man må forestille sig, at folk, der er afhængige, de har på en eller anden måde en anderledes funktion i den transport. Og hvad betyder det kort fortalt? Jo, det betyder, at din hukommelse måske skærpes, og du bliver bedre til at huske den gode rus, og vil have mere af samme slags. Og nu er vi jo i den grad på jagt efter at finde ud af, hvordan kan den anderledes funktion give anledning til, at man bliver afhængig af for eksempel alkohol eller stoffer. Tilbage til musen. Simon Gleop står for testdelen. I hans gruppe tester man hukommelse og afhængighed hos mus. Et af forsøgene handler om at finde ud af, hvor god en mus, der har fået fjernet omtalte transportgen, er til at huske, hvad den har oplevet inden for kort tid. Det sker på dette bord. Det er et bord med 20 musehuller, og de 19 af dem, det er snydemusehuller, mens der er et rigtigt musehul, som leder ned et sted, hvor musen kan gemme sig. Og denne her mus, den er taget direkte hjemme fra sit bur, hvor den har det godt, og den føler sig tryg, og så er den anbragt på det her bord. Og den her mus, den er helt naiv nu. Den ved ikke, hvad det her det handler om. Men det, den gerne vil, det er, at den vil gerne ned, hvor den føler sig tryg, og den vil først og fremmest gerne finde sit hjem igen. Så det, musen skal lære i dag, det er, at det er det her musehul, hvor den kan gemme sig. Og når den har fundet det, så lader vi den være dernede i et par minutter, og så tager vi den hjem. Musen får altså lov til at udforske bordet nogle gange, inden den kommer hjem i sit bur igen. Og sådan fortsætter forsøget 4 gange om dagen den næste uges tid. Det interessante her er, om de mus, der får fjernet transportgenet, husker bedre end de mus, der stadig har genet. Og så kan man se, hvis det her gen overhovedet skulle have nogen som helst rolle i hippocampus og konvertering af korttidshukommelse til langtidshukommelse, så vil en mus dumpe i sådan en test her. Forskningen er stadig på et tidligt stadie, og samarbejdet mellem Christian Aalkær og Simon Gleop giver både svar og nye spørgsmål. De endelige resultater ligger altså endnu lidt ude i fremtiden. Musene har stadig nogle runder på bordet til gode. Jeg har to håb. Det ene håb er, at vi er bedre til simpelthen at forstå, hvorfor nogle mennesker bliver afhængige. Så vi simpelthen får en bedre forståelse af de mekanismer, der ligger til grund for det. Men selvfølgelig er det endnu mere ultimative håb, at vi også finder nogle lægemidler, som ligesom kan skrue på den mekanisme, vi nu har beskrevet, og dermed hjælpe folk til at komme af med deres afhængighed. Så smutter den ned.